Hej bloggen. Jeg tænkte lidt over her på det sidste, at for ligesom at holde jer bedst opdateret, så vil jeg lave videoer. Jeg er stadig ikke særlig god til det, og jeg synes egentlig, det er virkelig mærkeligt at sidde og tale. Så jeg tror lige, jeg skal sådan finde mig lidt tilpas i det. Jeg skal ikke lige tage af, at jeg er helt smadret. Jeg har ligget og sovet, og er rigtig træt faktisk. Ja, jeg begynder bare at gave at tænke på, at jeg er træt. Klokken er 11:15. Burde egentlig sove. Jeg skal bare arbejde i morgen. Så skal jeg lige lidt rundt finde noget undertøj, har jeg faktisk tænkt mig. I min pause. Jo, forresten. Jeg har ikke set mit nyeste. Mit faktisk en gave fra Christian. Se. Kan I se det? Rigtig glad for det. Det her. Det her det er fra det der armbånd, jeg købte. Jeg var til Fashion Fair i dag. Solgt ud. Jeg fik egentlig ikke solgt særlig meget. Eller jeg fik faktisk solgt meget, men ikke for særlig mange penge. Jeg ved ikke, folk er virkelig gode med altså. Men jeg sætter ned til en 20'er, og de er stadigvæk rokkes over det. Så jeg regner med at få det smidt i hovedet. Jeg synes, det er virkelig at finde sig en. Ja. Lige meget. Hvad er der ellers at sige? Min eksamen, jo. Ikke eksamen. Min første mundtlige eksamen efter at have gået i gymnasiet. Det er sådan 1,5 år, jeg ikke har været til mundtlige eksamener, og jeg er typen, der bliver rigtig, rigtig nervøs. Jeg klarede efter 7, det er jeg faktisk rigtig glad for. Eftersom jeg faktisk synes, at opgaven var virkelig dårlig, og efter at læse den igennem, så var der virkelig mange fejl. Altså, det er helt vildt. Ja, det bliver lidt en video om sniksnak. I må meget gerne sige, om I kan lide den slags video, om det er noget, I gider at læse. Det er noget, I gider at høre og se, fordi så vil jeg det gerne gøre det. Lidt oftere, for ligesom at holde jer opdateret. Dem, der følger mig på Instagram, har set andre. Så ja, jeg er virkelig dårlig til at blogge, faktisk. Jeg er blevet bedre. Men nu har jeg også haft det der eksamen. Nu begynder jeg i skole igen på mandag, eller på forelæsninger, der starter der. Så skulle der nok komme lidt mere tid, så at det er eksamensdags. Det er jo meget godt. Ja, det går da også godt med jer alle sammen. Jeg er lidt stille for tiden, synes jeg. Okay, måske så også min egen skyld, når jeg ikke selv sker så meget. Men sådan er det jo. Jeg hører lige nu The XX. Jeg kunne lide dem i nogle år, men det hele tiden hører jeg bare hele deres album. Koix, eller hvad det hedder, jeg er virkelig dårlig til at udtale navnet. Ja. Lidt mange vinkel, kan jeg stå på, er det? Ja. Jeg tror, jeg synes, det sang, og en ganske vinkel, det her, det er sådan en musik på nettet, og så begynder man at tænke i filosofisk tanke. Jeg har så mange ting, jeg gerne snakke om i studiet. Men så har jeg alligevel ikke lyst til bare at skrive på en måde, hvor det skal være det skal være godt skrevet. Ja, nu tror jeg, det betyder godt selv. Så ja, det ses.